Goddag og velkommen til endnu et afsnit Game Test. Det er blevet 2020, og det vil sige nye spil. Mit navn er Alexandra, og jeg skal guide jer igennem, hvad mine kolleger de har spillet. Og vi starter med Lasse. Han har spillet et bilspil, der hedder Wreckfest. Og jeg tror ud fra navnet, at det har noget at gøre med, at man skal smadre ind i hinanden. Så Lasse, kør forsigtigt. Når du sætter dig ind i en bil, kommer dit alter ego frem, hvor du sætter speederen i bund og er herre over vejen. Okay, to ting. For det første måske overveje at lade være med at køre bil, og for det andet har jeg måske et godt alternativ til dig. For det er okay at køre dødskørsel derhjemme foran skærmen, hvor man kan smadre enhver bil, man ser. Fuck you! Jeg har spillet Wreckfest. Finske udvikler Bugbear lavede de to første flat-out-spil, og man kan virkelig mærke, at Wreckfest på mange punkter er en spirituel efterfølger til flat-out-serien. Wreckfest er stockcar, når det er bedst. Biler, der tåler at blive kastet op i luften, baner, der leder op til leg, og en bilfysik, der er genial. Jeg ved, at udvikleren har brugt masser af tid på at udvikle bilfysikken, og man kan virkelig se, når ens biler smadrer op imod en barriere, så den bliver helt trykket sammen. Og den måde, bilen opfører sig på, når man kører ind i hinanden, kan man virkelig mærke, at de har kælet for detaljerne. Det, der er mest vigtigt for mig, når det handler om denne type bilspil, er, hvordan det føles at køre ind i hinanden. Og jeg kan fortælle dig, at det er nok en af de bedste stockcar-spil, der findes på markedet lige nu. Og det kan bedst vises med en montage. Hit it! Udover bare at køre ind i hinanden, kan du spille en karrieredel, hvor i bedste Gran Turismo-stil skal man eje visse biler for at deltage i forskellige løb. Og det er hele tiden bare for at få flest point, så man kan komme videre i karrieren. Her savner jeg måske lidt andre måder at spille på, at der var andre former for løb, i stedet for at man bare skal komme på førstepladsen hele tiden. Der er dog et par sjove biler, som gør oplevelsen lidt anderledes, som en havetraktor og en sofabil. Banerne er rigtig godt designet, og der er mange forskellige slags typer baner. Så som en bane på grus, til en med en kæmpe loop. Når banerne er godt designet, og det er sjovt at køre, sidder man bare med et kæmpe smil på læben, og hygger sig med det kaos, der foregår på en skærm. Det er dog ikke helt uden fejl og mangler. Der er en lidt træls lang loading-tid, når du skal ind i banerne, og der er lidt mangel på forskellige biler. Bilernes motor lød heller ikke så vanvittigt fed, men til gengæld er alle andre lydeffekter helt spot on, synes jeg. Wreckfest er et virkelig godt spil, hvis man er til den type spil. Der er en sindssygt fed bilfysik i, som det gør, at det aldrig bliver gamle køen hinanden. Jeg håber, at fremtiden bringer flere Wreckfest-spil, fordi så kan det blive virkelig godt. Ja, sikke noget, men vi må videre til den næste. Den næste, det er en ny tester. Han hedder Victor. Ham har jeg gået i klasse med engang. Han har spillet Riverbond, et nyt spil, som han egentlig ikke var synderligt begejstret for, men det er alligevel hans første anmeldelse her på GameTest, så jeg håber, I tager varmt imod ham. Værsgo, Victor. Da jeg så de første billeder fra Riverbond, blev jeg virkelig interesseret. Det lignede en klassisk dungeon crawler eller Enter the Gungeon eller Binding of Isaac, bare med flere farver og en lettere stemning. Men hold nu op, hvor blev jeg skuffet.
Riverbond er det perfekte bevis på, at man ikke skal skue hunden på hårene. For det er svært at sige noget om et spil, som har så lidt spil i sig. Jeg vidste, at det ment som couch co-op multiplayer, men efter en time med det alene, havde jeg altså ikke lyst til at dele det med nogen af mine venner. Derfor fokuserer denne anmeldelse primært på singleplayer-oplevelsen. I Riverbond spiller man som en helt, der skal redde verden. Men hvad verden er, hvem man selv er, og hvad pointen lige er med det hele, det forklarer spillet elendigt igennem talebobler, hvis overordnet emne for historien skifter med hver bane, og dermed virker fuldstændig ligegyldigt. Der er 9 baner i spillet med hver sin egen boss. For at nå til bossen skal man løse nogle opgaver, men har man spillet mere end bare en af de 9 baner, så har man spillet dem alle. For man skal nemlig lave de samme opgaver i alle baner, og det bliver hurtigt trættende. Dog ser banerne i det mindste vidt forskellige ud, hvilket virker forfriskende i et ellers enformigt spil. Gameplayet er heller ikke noget at juble af. Riverbond består af nogle enkelte platformelementer, men disse er vildt underspillet og har ikke den store betydning i spillets helhed. Spillets fokus ligger derimod på dets kampsystem. Man bekæmper fjender primært med håndholdte våben, såsom sværd, køller, stave osv. Derudover er der også mulighed for skydevåben. Men det der er næsten ubrugeligt, grundet den klodsede styring ved skydevåbne og den sindssygt trælse button smashing, der forekommer, når man bruger de håndholdte våben. Det er dårligt spildesign og gør oplevelsen med Riverbond mere irriterende end sjov. Skal jeg sige noget godt om spillet, så må det være banerne og skinsene til karakteren, som man spiller som. Banerne er vildt flotte og buner med farver. Det samme med skinsene. Der er vildt mange, som man selv skal finde ved at spille spillet og dermed låse op for dem. Herunder er der også en del skins, som refererer til andre videospil, såsom Spelunky, Shovel Knight og Guacamelee, hvilket er et herligt gensyn i en ellers umotiverende spiltitel. Men det er også det eneste gode, jeg har at sige om Riverbond. Jeg havde glædet mig til Riverbond og blev slemt skuffet. For alt det gode er kun på overfladen, der nedenunder er der kun gentagende gameplay, en intetsigende historie og et generelt kedeligt spil, som jeg ikke havde lyst til at dele med nogen. Kaja, hun har anmeldt noget nyt i dag. Det er en app, mener jeg nok, der hedder GOG Galaxy 2.0. Det er et rigtig langt navn, men det skulle vist være en rigtig fed app. Kaja? Vi lever i en tid, hvor man let kan drukne i at skulle holde styr på alle sine forskellige spiltitler, og ikke mindst alle de mange platforme og apps, de er spredt ud over efterhånden. GOG har dog måske en potentiel løsning på nogle af de problemer med deres app Galaxy 2.0, som jeg har været så heldig at få lov til at kigge lidt nærmere på for jer. Jeg bruger virkelig mange timer foran min computer dagligt, og de fleste bliver nok brugt på enten at spille eller læse om spil. Mit foretrukne spilbibliotek har længe været Steam, men som tiderne har skiftet og spillene spredt sig ud, har jeg manglet lidt sted at samle det hele igen. Og måske GOG's Galaxy 2.0 kan være løsningen. GOG Galaxy 2.0 har nemlig fokus på nogle af de funktioner, jeg selv har forsøgt at finde en løsning på. Blandt andet det at få samlet sine spilbiblioteker på tværs af de mange forskellige launchers og platforme. Det er uden tvivl den funktion, jeg selv har været mest interesseret i at prøve af fra starten af. Men jeg må indrømme, at jeg har været meget positivt overrasket over, hvor mange andre ting appen kan. GOG Galaxy 2.0 er en nytænkning og udvikling af deres 5 år gamle app, der blot hed GOG Galaxy. 2.0 blev annonceret tilbage i maj 2019, med målet om at samle både alle ens venner, men ikke mindst også alle ens spil. Appen er stadig under udvikling, men er pt. En åben beta, som alle faktisk nu kan prøve af helt gratis på PC. Det er super nemt at sætte op, og kræver ikke meget tid for at prøve af selv derhjemme. Installationsfilen kan let findes inde på deres hjemmeside, goggalaxy.com, opret en bruger og log ind, og så er du faktisk allerede så småt i gang. Her kan man så begynde at koble alle ens forskellige platforme og launchers op til sin app. Som udgangspunkt anbefaler den en håndfuld forskellige, man kan synkronisere, men yderligere kan man også søge efter andre, man også gerne vil udvide med. Personligt er jeg endt med at samle mine biblioteker på tværs af Steam, Xbox Live, Epic, Origin, PlayStation, Uplay, Humble Bundle, Battle.net og Rockstar. Det skal dog siges, at de forskellige PC-launchers skal være installeret på computeren for, at de kan bruges.
Desværre er det dog endnu ikke muligt at gøre det med eksempelvis Nintendo. Man kan dog her i stedet tilføje det spil, man har manuelt, for at få det samlede overblik med de titler også. Det samme med de titler, man måske har liggende fysisk, og derfor ikke på sin bruger til eksempelvis PlayStation eller Xbox. Man kan også stable sine spil sammen. Jeg ejer eksempelvis Stardew Valley på to forskellige platforme, og i stedet for at spillet bliver vist flere gange, bliver de samlet. Jeg kan desuden også selv vælge, hvilken launcher jeg vil åbne spillet igennem. Det er selvfølgelig simpelt og lige til at få installeret sine spil på kryds og tværs af de forskellige launchers. Desuden kan man tilpasse og personliggøre spillene på GOG Galaxy utrolig nemt, med eksempelvis ændringer i de forskellige billeder, der skal være som covers og baggrund. En af mine favoritfeatures er også, at man kan gemme titler væk, hvis man ikke vil have dem synlige. Og når man nu har fået samlet sine måske lidt for mange spil på et samlet sted, er det super fedt, at GOG Galaxy også lige giver en muligheden for at se sine personlige statistikker på tværs over platformene. Til en nørd som mig, der elsker at holde et overblik over min progression, og generelt bare synes, det er spændende at se, at det er utrolig sjovt lige at tjekke op på en gang imellem. Desuden kan du filtrere dine spil efter forskellige kategorier som sidst spillet, antal timer, hvor mange procent af achievements der er opnået, platform, genre og critic score. Yderligere kan man også selv rate sine spil og sortere efter det. Man kan selvfølgelig også let tilføje hinanden som venner i Galaxy-appen, endda også via andre platforme som Steam. Desuden kan man synkronisere nogle af vennerlisterne fra de forskellige platforme sammen, så man altid har et overblik over, hvem der er online og hvor. Desværre kan man, som det er nu, ikke skrive til folk på tværs af platformene. Der er desuden heller ikke nogen let måde at se hinandens spilprofiler på endnu, hvilket er super ærgerligt, især når appen byder på så mange interessante oversigter og statistikker over ens gaming, der kunne være sjovt at sammenligne eller måle sig med hinanden. De har yderligere lavet en ret interessant crossplay-funktion, hvor du efter sigende kan spille sammen med dine venner i forskellige multiplayer-titler, trods at I har købt spillene forskellige steder online på PC. Jeg teamede derfor hurtigt op med Christian Holm her for GameTest, så vi kunne teste sammen, hvordan det egentlig fungerede i praksis. Det gik dog hurtigt op for os, at de fleste spil faktisk slet ikke behøver den her funktion, da mange titler ikke skal bruge launcheren for at spille sammen, men i stedet er sat op på andre servers. Ideen er voldsomt god, og vi er begge fan af konceptet. Vi har dog desværre bare ikke kunnet undersøge den nærmere, da vi ikke umiddelbart har kunne finde en titel, vi begge ejede, hvor behovet har været der. Galaxy 20.0 har selvfølgelig også knyttet hele GOG-butikken på sig. Kender man ikke til GOG, var deres tidligere navn Good Old Games, altså gode gamle spil. Og det må man sige, at de lever op til. Der er nemlig masser af gamle klassikere til hver sin smag, gemt rundt på storen. Personligt fandt jeg et af mine favoritspil tilbage fra DOS, nemlig Goblins, et point-and-click-adventure, som var lidt sværere end jeg huskede. Der er dog også meget andet end blot klassikere, man kan købe. Der er faktisk over 3500 spil og DLC og PT at vælge imellem, og de forstår faktisk at holde et godt sale. Som så mange andre har de haft afholdt et vinterudsalg med op til 95% af nogle af titlernes pris. Og så kan man endda også vælge at forvise priserne i danske kroner, så man ikke er i tvivl om, hvor meget man egentlig ender med at betale for de forskellige spil. Det er dog pudsigt nok ikke pt. Muligt at se, om man allerede ejer en titel andre steder, når man shopper rundt i GOG's butik. Med til anmeldelsen fik vi faktisk også tre fantastiske spil, vi kunne afprøve GOG Galaxy 2.0, som selvfølgelig er at finde i deres butik. Her fik vi Double Fine's nyeste titel, Knights and Bikes, som er det charmerende lille adventurespil, hvor eventyret foregår på en lille ø i et 80'er tema inspireret lidt af The Goonies. Yderligere prøvede vi Cultist Simulator, som er et roguelike historiebaseret kortspil, hvor du udforsker din egen historie dybt ned i et hul af mysterier og hemmeligheder. Og til sidst et af mine personlige favoritter i 2019, Disco Elysium. Et RPG uden lige, med betydningsfulde valg, en rig og åben historie, hvor du som detektiv skal udforske en verden med mange forskellige muligheder og retninger. Alle tre titler har virkelig min varmeste anbefaling, og fungerer ubeklageligt igennem Galaxy-appen, hvor der selvfølgelig både er implementeret achievements og stats, så man kan følge med i sin progression på flere planer. Som nævnt tidligere er GOG Galaxy 2.0 stadig beta,
Og selvom der er ret mange vildt fede og interessante funktioner, fungerer det hele endnu ikke fejlfrit. Appen opdaterer eksempelvis synkroniseringen af de forskellige launchers løbende, hvor jeg flere gange oplevede, at den simpelthen bare sad fast i loadingen og gjorde mange funktioner ubrugelige. Det virker dog til, at der bliver arbejdet på højtryk. Ikke bare med løsning af fejl, men også med implementering af nye funktioner med løbende store updates. Overall må jeg sige at være meget positiv overrasket over GOG Galaxy 2.0. Og til trods for nogle enkelte fejl og mangler, synes jeg, at det hele ser meget lovende ud. Og det er trods alt stadigvæk i beta, men jeg er meget spændt på fremtiden for GOG's nye app. Vi har fået endnu en ny tester her på redaktionen. Han hedder Martin. Og Martin, han har kigget på en gammel serie, hvor der vist nok er kommet et nyt spil, der hedder Shenmue 3. Jeg ved ikke noget om det, men jeg glæder mig til at høre om det. From a distant land in the east, from across the sea, he shall appear. Spilindustrien er i konstant udvikling, så det er altid en interessant oplevelse at se tilbage på de store udgivelser gennem årene. Men hvad hvis man ikke behøver at se tilbage for at opleve fortidens spil? When he is ready, he shall seek me out. Shenmue-serien tog med en hidtil uset realisme af folk med storm omkring årtusindskiftet. Noget, der nu prøver at blive fuldt op på med den længeventede efterfølger, Shenmue 3. Men kan det leve op til de samme forventninger 20 år efter, nu på PS4 og PC? Spillet starter ud, hvor toren sluttede i den lille kinesiske landsby Bailu i år 1987. Leo. Let's go. Yeah. Du styrer japanske Ryo Hazuki, som sammen med Shenhua prøver at finde og tage hævn på manden, der dræbte hans far. Det kræver en masse efterforskning, som ligesom i de gamle spil er, hvad Shenmue 3 er centreret omkring. Det er desværre her, oplevelsen begynder at vise sin alder. Det er et action-adventure-spil, men man bruger langt det meste af sin tid på en ret kedelig facon at søge efter spor. Det gør man ved at gå rundt og akavet snakke med lokalbefolkningen, der ærligt talt ligner og lyder som noget, der ikke hører hjemme på moderne konsoller. Excuse me. I'm looking for the hermit's nest. Let your feet guide you. Right. Omgivelserne føles trods nogle restriktioner i, hvor man kan bevæge sig, ret levende og virkelig. Derudover er der elementer som en dag- og natcyklus, samt et staminameter, der genopfyldes ved indtagelsen af mad. Sammen bidrager det til, at spillet stadig har noget af den realisme, som serien blev kendt for. Det gør sig til dels også gældende i præsentationen, hvor grafikken trods de generelt grimme karakterer ellers ser okay ud. Musikken er meget traditionel og bliver lidt ensformig, men får helt klart en til at indleve sig i de kinesiske omgivelser. Man kan udover at gå rundt og efterforske også træne Ryo i Kung Fu, som sammen med de mange små minigames er et fint, men ofte kluntet brud i de trivielle opgaver. Gameplayet er altså generelt ret kedeligt, men kan historien så trække oplevelsen op? Plottet følger som nævnt op på de gamle spil, men udvikler sig meget langsomt, og det er svært at blive engageret, når ikke engang hovedkaraktererne lyder eller opfører sig troværdigt, og det hele er klippet så kajtet sammen. We have to get to the hermit's nest. Leo? Ja? Shenhua? You're amazing. I am. Thank you so much. For what? For helping everyone in the village. Ah. Det giver historien et fjollet B-film særpræg, hvor forholdet mellem karakterer og deres reaktioner ofte føles helt grinagtigt utroværdigt.
Det har sin karisma, men arbejder imod noget af den realisme, spillet som nævnt ellers har, og gør historien svær at interessere sig i. Alt det her kommer sammen med en oplevelse, der allerede føles outdated, trods spillet lige er blevet udgivet. Den simple forklaring er, at udviklerne Ethernet og Deep Silver mest af alt har prøvet at genskabe følelsen af de gamle spil i serien, som de da til dels også har gjort. Men i en tid med store ambitiøse serier, der for længst har videreudviklet Shenmue-formularen til noget meget mere sofistikeret, kan man argumentere for, at det ikke rigtig hører til i det moderne spillandskab. I sidste ende kan Shenmue 3 nok bedst beskrives som en remaster af et spil, der aldrig blev udgivet, som trods en stor ambition overhovedet ikke kan leve op til forventningerne. Jeg kan derfor kun rigtig anbefale det for fans af de originale spil, som måske vil finde seriens comeback ret nostalgisk. Congratulations. Det næste anmeldelse, vi skal kigge videre på, det er faktisk min. Det er et spil, der hedder Dead End Job, og jeg vil ikke afsløre alt for meget om det her, fordi det gør jeg lige om lidt. Så værsgo mig. Hvis du ligesom mig var barn i 90'erne og 00'erne og kunne lide at se Nickelodeon, vil du helt klart nikke genkendende til den nostalgiske følelse, man får, når man spiller det her spil. Inspirationen er klar, så jeg var nysgerrig efter, om det kunne leve op til mine forgangne barndoms minder. Det første spil, jeg anmelder i 2020, er Dead End Job. Et lille indie-spil, som er udkommet til nærmest samtlige platforme, inklusive din mobiltelefon. Og vent nu lige lidt, alle jer, der rynker på næsen over mobilspil. Bare rolig. Det er også til konsoller og til PC, og det er faktisk et helt fint spil. Dead End Job tager udgangspunkt i, at du er en helt almindelig skadedyrsbekæmper. Men skadedyrene er så lige spøgelser. Jeg fik med det samme en Ghostbusters vibe, især fordi du render rundt med en støvsuger til at suge spøgelserne op, når du har plukket dem sønder sammen. Men selvom det minder om Ghostbusters, så er det ikke et af de spil, der prøver at være Ghostbusters. Og det er godt, for så vil man blive skuffet. I stedet formår Dead End Job fint at stå på egne ben, for det har så meget andet kørende for sig også. Som sagt er du en skadedyrs spøgelsesbekæmper, men du har også en mission. Din mentor slash partner er død, og du skal nu finde en måde at redde deres sjæl på. Det er et fint arrangement for at spille videre, når banerne kan begynde at virke lidt for meget af det samme, hvilket det godt kan komme til. Når du nu skal redde din partner, så har du en deadline og en overordnet historie, der virker fint nok, men som jeg faktisk godt gad fylde lidt mere, for det kunne sagtens være mere kød på, end det de har givet den. Soundtracket er rigtig fint, i det ikke er et, man bliver bims af at høre på så mange gange, hvilket jeg ellers godt kunne frygte, for det er en roguelike, hvor man kommer til at dø mange gange, og derfor skal banerne spilles igennem ret ofte. Det hjælper, at de er procedurally generated, så layoutet aldrig er det samme. Og faktisk så plejer jeg at være en kæmpe modstander af procedurally generated ting i spil, da jeg tit føler, det lidt mister sjælen, men i Dead End Job, der fungerer det fint. Men der, hvor det virkelig brillerer, er på den visuelle side. For som jeg nævnte i min intro, så har det taget udgangspunkt i tegnefilm fra 90'erne. Specielt Ren & Stimpy, hvis nogen kan huske det. Da jeg var barn, så synes jeg egentlig ikke, at den stil var særlig fed. Men som voksen kan jeg virkelig sætte pris på den. Og den hjælper virkelig spillet med at stikke ud fra mængden. Og det passer super fedt til den humor, som vi kører. Men, og her kommer det store men. Spillet er ganske fint.
men det var ikke noget, der virkelig fik mig til at sige wow. Det er et helt fint spil, og jeg vil ikke kalde det middelmådigt. Det er bare fint. Det der en job fungerer. Det ved, hvad det vil, og det gør det. Men det mangler lige det der ekstra krydderi, der gør, at man tænker, at det her det skal have 5 stjerner. Det bliver det desværre ikke til. Ah ja, alle gode ting må have en ende, og det har dette program også, og det er nu. Men tusind tak for, at I så med. Husk at finde os inde på Facebook, eller Instagram, eller YouTube, eller Twitter, eller Twitch. Vi hedder GameTest Danmark. Tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.